Det vi sidder og bruger allermest tid på lige nu, det er, Peter han sidder begravet i Django Python, jeg sidder med JavaScript kode, og Mikkel han sidder og egentlig er designer og prøver at lægge et tema på systemet. Og imens jeg sidder og skriver det her JavaScript kode, så jamen, vi kører egentlig parallelt. Det vil sige, Peter han sidder og får administrering af konto, login af brugeroplysninger og alt det her til at hænge sammen i backenden. Og det sidder jeg så og prøver at lægge rør til frontenden og JavaScripten, samtidig med at det bliver koblet til Facebook. Og det bliver sådan en lille smule teknisk. Men det er ret afgørende for, at vi får en god start på udviklingen, det er, at vi kan sådan få al brugerhåndteringen og flowet ind i systemet til at hænge godt sammen. Og det bruger vi en masse energi på, at sidde og klør os selv lidt i håret for, hvordan vi lige får lavet det rigtige setup der. Det er også noget med subdomæner. Hver eneste virksomhed i SmartPlan får sin egen adresse. Det skal også hænge sammen på en fornuftig måde. Og så sidder vi samtidig jo og skeler til grafikeren, som sidder og laver alt det, vi synes egentlig er lækkert at kigge på. Og det er jo bare det, der hører med, at vi sidder med noget, der lige er lidt egentlig for os spændende, men kedeligt at vise frem. Og Mikkel han sidder og roder med the good stuff.